Og Eksa. Og god aften og velkommen. Klokken er ved at være 6:30, og det er en Mokumad-skolevideo. Jeg sov 4 timer nat, fordi jeg ligger og rode med, jeg ser Netflix, rode med mit Twitter og downloadet nogle filer til min Eurotruck simulator. Men jeg er sådan lidt træt af småfryser, så jeg tænkte på en god dag, måske lave noget bouillonsuppe. Men jeg havde simpelthen så, der er 5 dåser majs der. Og simpelthen 5, 6, 7 dåser majs. Så tænk på simpelthen, hvis jeg smider en dåse majs ned i suppen. Du har indsat den her gryde, jeg skulle bruge. Men ved du hvad, det ved jeg ikke, om vi skal. Skal vi også lige hurtigt vaske den her op her? Så jeg ikke får mere og mere opvask. Skal vi altså bruge en bouillonterning her. Og løg. Og noget gulerod. Så 2 gulerod, I skal også bruge. De er ved at være lidt slatte, de er så gode og store. Så er der hvad, så skal vi bruge nogle kødboller, men det tager vi lige op. Nu har vi her. Jeg har også ekstra gulerødder her. Lad os lige vaske den her. Og så sætte det hele og bruge det fra mit boller i Karregård. Lige undtage en kniv, det kan jeg ikke bruge. Men jeg skal faktisk vaske det hele op, for jeg skal også bruge den der blå her. Skal jeg bruge til at måle vandet op med. Men det er så dagen før lønningsdagen nu. Det er torsdag den 28. Og i morgen kommer min pension. Så jeg skal jeg gerne, at jeg lige skal logge ind. Og lige tjekke, om pengene er kommet. Så lige tjekker, så der er blevet overført 2.000 kroner til kvitlån. Og så skal jeg vente på mandag, bliver alle mine udslag af dit afdrag på de der online, når jeg har det trukket på mandag. Så bliver min konto fuldkommen drænet af penge. Men altså, jeg er glad for, at jeg har betalt, at det er. Det er selvfølgelig ærgerligt, at jeg fik at rode mig ud af det der lån, der er det. Men nu betaler jeg tilbage, og så må det være en lærestreg på den måde, at jeg ikke igen jeg begynder at låne mega mange penge. Men jeg fik faktisk tilbud i går, jeg kunne låne 50.000 til 16% OP i renter. Så forsøgte jeg om, jeg ikke tænkte mig måske lige at tage det, men så fik jeg altså afslag. Det har noget at gøre med, når jeg har det der kviklån, jeg tror man automatisk, men når de kan se, man har kviklån der i Brunet stedet der med 8%, så gør de altså afslag. Det har jeg jo betalt alle mine afdrag altid, så men når de kan se, de laver også nogle kredittjek, inden man får lån, og de kan se, at man har lån sådan nogle helt godnat steder. Det der ene sted, jeg har, det er sådan til 800% rente. Det er så klart, så har man nok ikke en helt vild god økonomi, når man har lån penge til 800% rente der. Men det har noget at gøre med, at jeg ikke vil bruge, jeg har min kassekredit. Det har noget at gøre med, at jeg ikke bruge penge på min kassekredit. Det har jeg heller ikke gjort. Siden i sommer, så vil sige, min kassekredit falder med en 50'er nu. Afdrag. Det vil jeg så også gøre, men den falder mindre og mindre, fordi nu skylder jeg så mindre og mindre. Så næste gang falder jeg måske med 45 kroner eller 40 eller sådan noget ting. Men det bliver altså også hurtigt, på 2 måneder bliver det også en lille 100%. Det er så det, jeg går og venter på. At det hele går op i en højrehed. Det går op i en højere enhed, det hele en gang til foråret. At de kæskende falder, og jeg er færdig med kviklån. Det går nok det hele her. De her skåbe, jeg kunne lave lidt ekstra på det. 4, 5, 6 og 6 kun 5. Der skal kun 5. Lad os lige putte lidt mere i. Så er der altså næsten 7.
Altså suppe til to personer her. Men en god idé er suppe, det man starter med noget vand. Og selvfølgelig skal jeg noget salt i. Jeg kan godt lide salt, men så meget salt skal der altså heller i. Men nu er der altså rigtig meget suppe. Og skal vi have en bouillon-tang i. Det er så til en halv liter kun. Men nu er der 7 deciliter, det bliver så nok lidt lidt tynd. Det ved jeg ikke, om det skal være smag. Så ved jeg, jeg skal putte en halv, vi har masser af bouillon-tang. Jeg skal putte en halv bouillon-tang med i. Ja, ved du hvad, vi skal også spare. Du har jo ingen penge i december og sådan noget. Det var det, og så skal vi putte en lille smule olie i her. Det havde jeg altid gjort. Sådan der. Så har vi simpelthen gammel, det er grundsuppen her. Dejlig grundsuppe, vand, salt. Og det olie, vandet, bouillon-tanden. Og så skal vi simpelthen have noget fyld i. Jeg har vist det sidste de her nudler af 10 pakker der. Så der har været 40, det er så nummer 40 jeg bruger her. Jeg knuser nudler, fordi så kan jeg spise det med en ske. Det er så den sidste pakke, jeg simpelthen husker at købe igen. De nudler her, de er altså rigtig gode. Men jeg har altså 20 poser og pastaskærer. Så jeg skal lige spise dem først, så jeg køber altså ikke noget nudler og sådan ting. Det er december. Så er der simpelthen kommet... Nu kan jeg simpelthen begynde at tænke på at sætte suppen over her. Dejlig suppe her. Så er der kommet nudler. Jeg vil simpelthen skal åbne den her dejlige dåse majs. Og jeg vil simpelthen også putte nogle... Så skal jeg bruge en dåse åbner, den har jeg så heldigvis her. Jeg har også putt nogle kødboller, jeg kan ikke gøre det hele på en gang. Nu skal jeg bare lige rigtig skære mig og komme til skade. Og hælder lige vandet fra majsen. Det tror jeg kan godt, det er simpelthen suppemajs. Jeg tror man kan putte næsten hvad som helst i en suppe. Så vil lige hælde det her majsvand fra her og få åbnet her. Låget. Så må lige passe på sådan låg her. Det er altså rimeligt. Der har jo sådan dejlig majs. De smager kan man faktisk godt spise med en gaffel. Jeg ved ikke om man kan med sådan majs med putte på en æggemad med noget ketchup og sådan noget. Det kan man sikkert godt. Så spise majsen, så skal jeg have den ned i suppen her. Der er nok lidt mange majs. Ja, men der skal køle løg og lægge nogle kødboller i her. Dejlige kødboller. Det skulle jeg måske lige køle en pose med i her. Jeg vil lige lægge to håndfulde i. Så er der i hvert fald kommet lige nogle kødboller i her. Det er altså, det er en suppe til tre mennesker, så her. Men nu har jeg simpelthen fået kødboller i. Og majs, så skal vi simpelthen have en løg. Det skal vi lige have, skrællet her, der ser tiden. Yes, vi har 5 minutter nu. Jeg lige skynde mig at komme videre med min suppe her. Det bliver så en lang video. Jeg kan altså ikke lave kogt video, åbenbart. Så skal vi lige hurtigt få det her i her.
løg, ikke? Det er løg eller vigtigt. Der er kommet meget fylding. Det er bare nøjes med en gulerød, det ved jeg ikke. Så de der gulerød skal også bruges, så de ikke bliver sådan slatne. Pælder de der løg, nu skal jeg ikke grille nu. Så. Jeg bruger sådan en i brændskudsknip, det er ikke sådan en separatsvær for at skabe kuren. Det er jo så ikke sådan en kæmpe slagtekniv. Så er der simpelthen kommet løg i suppen. Bare på to løg, men nu er jeg altså kommet ind og bliver skrællet gulerod. Brug en gulerod, så kommer jeg på toppetrætter. Kunne måske bare nøjes med at tage en gulerod i dag, fordi vi brugt der er meget af det, der er meget sigt. Så det er sådan en majssuppe med lidt gulerød løg. Masser af kød på. Så jeg tror altså bare lige, vi tager bare en gulerød nu. Og så skal vi lige skrælles lige i ovnen herhjemme her. Yes, lad os få skåret den her ud. Yes. Nu skifter kameravinkel her. Nå, man kan nok se, man kan se det hele. Hvis det er mere, når jeg det er fordi jeg kajfer det her, så har vi dejlig sup her. Og jeg filmer her. Jeg tror, man kan se man kan se bedre her. Det kan man, men man kan ikke se mig. Det er også lige meget om det, hvad der foregår på skærbrættet her. Nu skal jeg lige have det her. Jeg skal få det ned på gulvet. Man kan lige skære den, er lidt stor, man kan godt lige skære den over på midten her. Og så lige skære dem ud sådan nogle lidt mindre, så skal jeg gøre sådan nogle store. Men det giver en rigtig dejlig smag i suppen. Dejlig gulerød her. Yes. Så skal vi lige have det sidste, så jeg håber ikke jeg har spildt opvaskemiddel på bordet. Så smager gulerød lidt opvaskemiddel. Og sådan noget skal man også lige tjekke, inden man laver mad, om man har spildt opvasken ned på bordet. Fordi så kommer den grøntsager til at smage lidt sjovt. Men nu har vi simpelthen en dejlig suppe. Nu skal vi sådan set bare have et lille koge op her. Hvad siger tiden der? Vi har lige 1,5 minutter. Yes. Men det skal bare sådan stå, og når det koger op, så vil jeg skrue ned på, jeg kan ikke huske meget, 3,5 eller 4. Jeg tror det er 4, jeg har på. Og så skal vi have låg på. Men det er min suppe. Sådan der. Den her skal bare smides ud. Og ja, gul og rød kan vi så bruge en anden dag. Jeg skal også tænke på, nu er det for sent, nu er de ikke friske de her. Nu jeg har tænkt mig lige at snitte dem ud og lægge krydsen. Det var det. Så kan jeg lave en video, når jeg spiser suppe. Giv en god torsdag, kan en god fredag morgen og en god Black Friday. Black Friday i morgen. Jeg vil ikke bruge for mange penge. Der er langt måned december, der er også jul og julegaver og sådan ting. Yes, jeg vil vente på min suppe færdig her. Og så kan jeg spise lidt og lave en video på det der. Jeg skal ikke sige den er lang nok nu her. Og cut.